startede min dag med at få fri fra arbejde, og så gik jeg hjem. Klokken var 5 om natten, og jeg købte brød hos en bager, som jeg kunne tage med hjem til min søster og jeg, før jeg skulle sove hjemme hos hende. Så lagde jeg mig til at sove, og jeg vågnede næste morgen, og Peppe havde bare skrevet helt vildt mange beskeder om, at jeg skulle vågne, fordi vi skulle ses. Så spiste jeg morgenmad med min søster. Jeg gjorde mig klar til at gå, og så mødtes jeg med Peppe på Vandløse station, og han havde fundet en guldfarvet tekande med drager på. You don't know what I'm talking about. I know what you're saying. Friend, did you say friend in one moment? No. No? Okay, go for it. Okay. Som han ville købe i gave til sin ven og sende hjem, fordi der ikke er nogen andre, der havde fået købt noget. Der var loppemarked på Vandløse station. Så tog vi metroen til Akkord for at kigge på plader, og jeg købte en Justice CD og en Leonard Cohen CD. Ja, så gik vi en tur ind på Assistens Kirkegård, og Peppe fortalte mig om, hvordan at gravsteder i Spanien, de er sådan der layered oven på hinanden, hvilket var ret overraskende. Og så satte vi os et sted, hvor der også var en hel masse andre mennesker, og sad bare sammen, og det var hyggeligt. Ja, sad bare i græsset og snakkede, eller faktisk ikke rigtig snakkede om noget, tror jeg. Ja. Så tog vi hen til Palads og sneg os ind for at se en film, som var virkelig, virkelig, virkelig god. Og det var hyggeligt at se den sammen med ham. Tenéis que ver Challengers, es la puta polla. Es muy buena, tenéis que verla. Tenéis que verla, es un puto peliculón. O sea, es muy buena la película. Challengers is so good movie. See what I say? Yeah, okay, good. Keep going then. Then... Så er vi taget her hjem. Vi tog bussen fra Rådhuspladsen, og i bussen så sad vi og snakkede om kristendom og lidt filosofi, og men på en hyggelig måde, ikke på sådan en mærkelig måde. Og nu er vi her, og Peppe har lige lavet mad. Pasta pesto. Pasta al pesto. Yeah. We made talking pasta al pesto. Do you want to add anything No. to the day? I think it was like a great day, like the most... I'm gonna say it in Spanish, fuck you. Hemos ido a pasar a un cementerio. O sea, como que hemos estado tumbados en un cementerio, que me parece como muy loco, personalmente. Like, estar en un puto cementerio, la peña como que vaya a comer, tío. Like, I'm explaining, like, the people goes to the graveyard to eat and smoke weed. Ya, la peña va ahí y se fuma porros, tío, y está ahí como de puta madre. No lo sé, como rarete, pero por el resto del día muy guay. Have you told to think of them? Have you... Okay, I'm not gonna... Like, have you explained what's the present? Yes. Okay, but in Danish. Yes. Okay, because Thomas is like 100% going to say Oh, well... Great, you're not gonna say it. I will going to date about your present. So you will see, Thomas. Great night, everybody. Anything more to add? I don't think so. Great. Say goodbye in Danish. Farvel. Farvel. Will Ferrell.